alle sammen. Nej. Hej alle sammen, Isabella Silverland her. Og i dag, så skal jeg til at spille mere The Dog Island. Ja. Endelig er jeg tilbage til at spille det her spil. Ej, men jeg savner det. Lad os så komme i gang. Det har godt nok været lidt længe siden at sidste gang jeg har lavet de her parts af det her spil. Så ja. Men nu er det endelig tid til at lave endnu en part. Og jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad for en part det er. Men jeg skriver på titlen, altså når jeg har uploadet videoen, så skriver jeg lige, hvad for et det er. Fordi så tjekker jeg lige, hvad for en part jeg er nået til. Altså, hvad den sidste part var, og så hvad den her part er, så ja. Det tjekker jeg lige efter, når jeg er færdig med videoen. Jeg trænger lige over det der. Væk med det der. Og så var det der og lad mig så se, om jeg kan huske, hvad jeg kom til. Altså, hvad jeg skulle gøre, der hvor jeg savede, altså gemmet. Lad mig lige prøve at kigge på memory. Kan lige kigge. Diary. The user's law. Lad mig se. Nå, det var det, jeg skulle. Nå, go see. Okay. Forstået. Godt. Så går lige herover. Nej, det var ikke der. Det var Hans, Dorothy og Jamie. Hvordan siger man hendes navn? Eller hans navn? Nej, det var ikke meningen. A-house, okay. A-house. Nå. Lad mig hellere lige finde hendes hus. Her var hendes hus. Nej, der. Sådan der. Okay. You explained the situation. I see. I say, let's remove this ridiculous law. Okay, so where do I sign? Noble is such a stiff. You got Dorothy's sign. So, okay. Det var så hendes, ja, du ved godt, du så det godt. Ja, jeg ved godt, hvad ja. Lad mig lige, så det var det herovre. Der, hans her. You explained the situation. I must admit, I didn't know such a foolish law existed, my friend. Of course, I will sign to remove the law. I suggest the nobles should relax and not take things so seriously. You got Hans's signature. Signature? Jeg tror faktisk, det er signature. Ja. Sure. Ja. Jeg håber, jeg sagde det rigtigt. Jeg håber faktisk, jeg sagde det rigtigt. Håber jeg. Det håber jeg faktisk ikke, jeg sagde. Det håber jeg faktisk slet, at jeg sagde det rigtigt. Nå. Og nu var det ham herovre. Ham der. You explained the situation. So that's why. Okay, I will sign to. Okay. Jeg skal lige. Undskyld, jeg lige, men skal lige. Okay, I will sign for removing the law, that law. Og undskyld den larm, det der larmer udenfor. Men det er bare en traktor, der sprøjter noget på marken, så ja. Det er derfor, det larmer så meget, så det må jeg lige undskylde, at der lige larmer. Det må jeg lige undskylde. Ej, jeg skal lige have den lyd væk.
Så jeg lige kan... Jeg skal lige have den væk. Okay, jeg skal lige sige noget lidt højt, fordi så kan I høre det. That noble sure does play it by the book, didn't he? You got Jeremy's signature. Okay, så... Og igen, undskyld for det larm, der er lige nu. Det må jeg lige undskylde. Nå. Hvad nu var det? Jeg skal op til Noble. Boink! Skal jeg lige over til ham igen. Boink! Det skulle jeg. You handed him the signed document. I see. Indeed, this is a signed document, signed by all of the committee's members. Okay, then we shall remove that law. Well, to be honest, I am relieved about this. Even if a law is meaningless, we must obey as long as it is still a law. Thank you. Woo! Sådan der, man. Okay, hvad var det nu? Okay, jeg skal lige ud. Se hvad der sker nu. Gå lige ind på derind og tjekker lige diary. Wait, jeg har en god idé. Det var på map, og så zoom ud, sniff. Der er en, der skal have hjælp ved Sumi Village, så der går jeg over. Og det hurtigste til at komme derover er nemlig med ham her, Boris. Med ham der Boris. Oh, hey Isabella. So, where to? I will take you anywhere you want for just one wolf. Sumi Village? Yeah. Woo! Ja, nu kommer den larm igen. Nu kommer den der larm igen. Det er lidt irriterende. Whenever you need anything, you know where to find me. Alright, så jeg skal lige se, hvor den person er. Wait, det er ham her. Wait, er det ikke? Er det? Yes, det var det. Sniffing is a gift we must use it to help others. Isabella, you trained well. I will level you up. Yeah! Woo! You have gone up one level. You will need an even more powerful master to level you up now. Isabella, you come at a good time. Huh? I see that you have been training well. I think it's time for you to see Master Taro. Master Taro is the only dog who has ever got even close to becoming a sniff master, but due to some unfortunate circumstances, he had to quit. He teaches young pups, much like yourself, to become sniff masters. If you want to become a sniff master, you should train under Master Taro. And perhaps one day you might become a sniff master. But I must test you to see if you are ready to train under Master Taro. Before you go, now you must go and see the Sphinx in the South Sandy Desert. Solve his riddle and he will give you a
certificate and bring that certificate back to me. Do you understand? Okay, så går vi derover. Nej, det var ikke derovre. Den her vej. Nej, nu kommer den larm igen. Oh my god. Ah. Whoops. Whoops. Der. Er svinksen på lidt over? Oh shoot. Welcome, traveler. I shall give you a test. There is a key called the Ivory Key somewhere in the South Sandy Desert. One of the snakes has it. Oh frick. The ivory key smells like this. You memorize the smell of the ivory key. Traveler, use your skills wisely. Use your sniffing to follow the smell of the ivory key and find the proper snake. Bite at it to get the ivory key. You must find that ivory key. Then I will tell you where you can find what you seek. Okay. Sounds good to me. Sniff, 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 sniff. Så jeg skal gå af den der slange, der har den. Den der ivory key. Så kan lige se, om jeg kan... jeg tror, det er den her folkens. Jeg tror, det er den her slange her. Okay. Nej! Yes! Det var hurtigt gjort, det der. Okay, jeg skal lige have noget drik. Jeg mener ikke i virkeligheden, jeg mener i spillet. Så, ja. Nu kommer den larm igen. Fuck. But your throat feels much better. You're done well, traveler. As promised, I will tell you where to find what you seek. Ooh. Shiny. Okay. Shiny. Undskyld, jeg kom til at bøvse. Undskyld, jeg kom til at bøvse, men nemmere med det. Skal lige fortsætte med det her. It should smell like this. You memorize the smell of the certificate. You must sniff the clove. Then and only then you will have what you seek. So long, traveler. Jeg har færden af den, ja. Jeg har færden af den. Der.
tager jeg lige noget drik her. Nej! Jeg skulle ikke gøre det igen. Wait, skulle jeg så tilbage? Jeg tror, jeg skulle tilbage, ja. Ja, jeg skulle tilbage. Oh my god. I see you have the certificate. You have been such a great pupil. Now you are ready to meet Master Toro. I will let Master Toro know you're coming. You should get going now. Master Toro's dojo is in the Gala Highlands. The Gala Highlands is beyond the bridge in the Green Meadows. Now go. Woo! Let's go. Kan lige se, om jeg kan købe noget mere tøj. Lad mig lige se. Kan jeg lige se. Er det her, der var tøj? Nej, det ser ud som om til at være med. Så det er her, hvor der er tøj. Kan jeg lige se, om der er noget tøj, jeg kan købe måske. Fancy purple hat. Det ligner mere blå. Hvor cute! Men har jeg ikke allerede sådan en hat? Har jeg allerede? Jo, jeg har allerede sådan en hat på. Den pusher jeg da ikke på. Jeg skal faktisk lige se, hvad for noget tøj jeg lige har, så kigger lige. Accessory. Jeg har faktisk den der, så det burde jeg ikke købe. Men der er sløjf. Der er nogle sløjfer. Kan lige kigge, om jeg vil have noget af det. Kigger lige. Så vi har bog A og bog B. Jeg tror, jeg vil gerne have bog B. Og så vil jeg have... Nemlig gå other. Der er også sådan en der og sådan en der, men den vil jeg ikke sådan rigtig have. Wristband. Jeg synes den bell, den ser så cute ud. Sådan der. Så. Nej. Kan lige. Gala Highlands. Hvor var det nu henne? Okay, lad mig lige... Er det det sted, hvor... Den villager... Gali... Wait, det er det ikke, vel? The bridge... no! Okay. Så det hurtigste sted for at komme derover. Jeg tror, det hurtigste, det er igennem Sumi Lake, og så over til Green Meadows. Så... Skal man lige over. Hiya, Hawa, hiya. Hej, lille fugl. Jeg skal igennem Treely Woods først. Glem det jo.
ved Green Meadows. For jeg tror, det er den bro, der er helt derovre. Altså helt herovre. Nej. Oh my god. Jeg mente, den bro, der er lige herovre. Derovre, den bro, der er lige nu, der jeg viser. Herovre. Jeg tror, det er den, der lige er herovre. Den. Ja, det var det. Yes. Nå ja, den er jo stykker. Hey, the bridge is broken? What is this? Oof. Henry, I want to cross the bridge to get to Gala Highlands. But the bridge is broken. And so I'm stuck here. Could you bring a dog who can fix it? I would think Golly, no. How do you say it? Galev could fix it. You should be able to find him in 3 words. More bad news. We need to cross this bridge to get to Gala Highlands and meet Swirl. We got no choice. We have to bring Galiev. Jeg seriøst lige været over ved Treaty Woods. Oh my god, man. Nej! Oh my god. Væk. Oh my god. Oh my goodness. Så hvor Treaty Woods herovre, eller... Jeg kigger lige omkring. Jeg var lige ved at være lidt i den slang der. Der! Det skulle nok være... Der! Oh, hey Isabella, what's up? You explained everything. I see, that's a tough one. I'll go and take a look for you. Wow, this is pretty nasty. Well, I will get to fixing it. Hold on. I forgot to bring any nails. Sorry, Isabella. Could you run quickly to Mary Teresa's store in Popsville and get some nails for me? Selvfølgelig. Jeg skal lige se om der... Nej. Godt. Nå. Ej. Nå, så... Nå, det var ikke meningen, jeg skulle lige skue. Der. Oh, what now? You explained everything. I see. I've got plenty of nails around here. Just grab some. Woo! You got a nail. Jeg skal lige se. They're to fix the bridge, right? So grab some nails and get going. Sådan.
Sådan der, så kan jeg lige løbe... Skynder jeg mig lige derover. There we go. There you are. Any luck? No. There you are. Any luck? You handed him the nail. With those, I can fix everything. Wouldn't take too long. Won't take too long. Alright, I'm done. Great. Great. I'm going on ahead. Cross the bridge and go straight. And go straight. And you'll come to Gala Highlands. I'm off too, then. Let's get going too, then. Time to hit the Gala Highlands. We can finally tour. Woo! Yay! Jeg fanger lige den her sommerfugl, hvis jeg kan fange den. Ja. Fanger lige den. Nej. Prøv lige igen. Kom her. Kom her, kom her. Kom her. Nej, jeg skal på den. Yes! Sådan der! Woo! Så. Nej. Skynd mig op. Så skynd mig op. Jeg skal... Nej! Oh my god! Oh my god! Oh! Jesus Christ! Oh! This looks like the elephant's dining place too. Why don't you give it a sniff? You memorize the smell of the elephant food. Det er måske deroppe lige. Fanger lige den her sommerfugl først. Det var hurtigt gjort. Og der lige ved indgangen, lige ved... Wait. Oh, wait. Nå, der. Det var der, hvor det var. Skal lige se på det her. En lille. Isabella placed the elephant food.
så... Lige se, hvad den her ting er. En melon. Ah. Endnu en ny ting. Jeg synes over. Godt, så kan jeg skynde mig at tage den her ting herovre. Nej, jeg skal ikke dø, jeg skal ikke dø. Jeg skal ikke dø. Oh my god. Oh, thank god. Jeg skal ikke dø. Seriøst. Jeg er kommet helt herover, seriøst. Så tror jeg nok måske, det er en god idé, når jeg har gjort det her. Så går jeg lige tilbage til byen, der hvor jeg bor. Altså, ikke rigtig bor, men der jeg faktisk ikke lige er. Og så healer mig selv med at sove, så ja. Yeah. Hvad er det? Det var sådan... What? Det er da ikke herop, jeg skal. Nej, jeg skal da ned igen. Det er da herop, jeg skal. Jeg har kun et hjert. Så jeg har seriøst kun et hjert, og jeg er faktisk ret bange for at miste det. Nej. Nej. Du gør ikke noget, Nej. Wait. Nej. Yes. Nej. Don't you dare. Nej, don't you dare. Nej. Oh my god. Yes. Så. Endelig er jeg der. Endelig er jeg der. Holy Jesus Christ, hvad sker der lige der? Hey, han er også hvid. En helt hvid hund. The road I walk on is called the Way of Toro. Many call me Toro. Well, my young student. You are here to learn more about the art of sniffing. You are searching for the legendary flower, right? And you are admitting to become a sniff master for that, correct? Aren't you? Yes. I see, just as Ruth said. Then let me tell you something really important. To find the legendary flower, simply becoming a sniff master isn't enough. As well as becoming a sniff master, you need to rise an oak tree. You need to raise an oak tree. You've seen an oak tree already. The little guy there planted one in Popsville, right? Wait a minute. You mean you can see me? Yeah, oh yeah, I can see you. I was a sniff master in my day, you know. But I retired after a certain incident. And now, as you see me, I offered advice to young pups like you. Sorry, I'm rambling again. An oak tree, you see. You need to look after you need to be looked after once it's planted, or it won't grow. If you can become a sniff master, Isabella, and raise the oak tree. It's an oak tree.
then you will be, and then you will obtain the legendary flower. Okay, here's what we'll do. Isabella, you train to become a sniff master. Alright? And and I'll do what I can to grow my oak tree. Oh yes, that'll be good. Very good. Isabella, you have the ability, and you have youth. And you have this wonderful friend. But more than anything, you have the goal of curing your siblings' sickness. I know you can do it. There are 3 tasks you must achieve to become the Sniff Master. Your first goal is to learn more than 100 smells. Holy crap! 100 smells? Jesus Christ. There are many ways to learn smells. The easiest way is to simply sniff around. If you obtain a new item by sniffing, then you will learn its smell too. Also, catch new fish or bugs by using fishing and catching bugs, and you'll learn their smells. As you go about learning smells in this way, then you'll likely start meeting with dogs who need a helping paw. If you totally aim to become a sniff master, if you happen to across such a dog, try helping them out. By helping you, I will be helping others, and earn the gratitude needed to grow the oak tree. And the second goal is to obtain the book of the Sniff Master. And last but not least is to get the Sniff Master medal. How are you doing so far? How are we doing so far? First, you must memorize to become a Sniff Masters. To become Sniff Masters, you must learn more than 100 smells. I sense you have not reached that number. And here is a little tip for you. Finding the book of the Sniff Master. And the Sniff Master medal are actually a set. And here's why. To find the Sniff Master medal, you need the book of the Sniff Master. So you must find the book of the Sniff Master first. There is a proper order to getting things done. How are we doing so far? Book of the Sniff Master is a 2-part book. You must get the first and second parts. Both are hidden separately somewhere. Finding them will be part of your training. I'm going to tell you the whereabouts and their smells when the time comes. But it looks like you are not ready yet. And it's going to be a tough task for you now. And learn as many smells as you can. Oh, by the way, if you want to know your status, come back here and tell me about your journey. Even if you will not be ranked up, I will still reward you. That is only if you have new smells though. Well, I can't reward you every time, but I will when I can. Understand? Alice is having some trouble in Popswell. Go and help her. Now go, my young student. Okay, og jeg skal godt nok hjem og få healet mig. Så jeg har kun 1 hjert tilbage. Oh, hey Isabella. So where to? I'll take you anywhere you want for just 1 look. Whenever you need anything,
fan. You know where to find me. Jeg skal godt nok lige over. Jeg skal godt nok lige hjem og få healet mig selv. Sådan der. Seriøst. Det er så god den musik der, når man skal altså man skal rest eller slappe af herpå. Så når man sover, det er en god musik, mand. Meget god musik. Det er så fantastisk. Wait, lad prøve. Mail. Receive. Hey, det er en fra min lille søster. Read the letter? Yeah. How are you? Are you doing okay? I feel fine because Dr. Polton is taking good care of me. He's a nice doctor. Please don't worry too much about me. Talk to you later. Det er så godt at høre, at hun faktisk har det meget bedre. Altså min lille søster, ikke i virkeligheden, jeg mener i spillet, altså Maria. Det er så godt at høre, hun har det bedre. Det er så godt at høre. Hvad var det nu? Nå, Alice. Hvor er Alice? Hvem er? Lad mig lige se, hvem Alice er. Amelias. Nej, det er Amelia. Nej. Herovre. Skal jeg kigge. Patricias. Hvem var nu Alice? Det kan jeg faktisk ikke huske, hvem det var, så jeg må nødt til at møde. Nej, det er ikke Alice. Okay, gå ud igen, fordi jeg ved godt, de ikke er herinde. At hun ikke er herinde. Så jeg prøver lige at kigge i caféen. Kigger lige, om hun er herinde. Det er kun en dreng. Never mind. Oh my god. Sådan der. Okay, nu prøver jeg at kigge i... Nej, det kan han. Hvor er hun? Jeg tror, det er inde med Noble. Måske... Wait, Noble er i hvert fald det ikke. Det er det nok måske. Er det? Ja, det var det. Og jeg tænkte nok, måske, at det var en... Isabella, it's great to see you. It's great to see you. Because I need your help. My little prince, Peter, was playing with the master's precious blue rose bush, and broke it by accident. Poor little princely paws will be in big trouble if master finds out about this. My poor little prince paws. So I need to ask you to do me a favor. Could you find a blue rose and for my dear little princely paws? I heard they grow in Kajuro caves. They say the blue rose smell. They say the blue rose smells like this. You memorize the smell of the blue rose. And this is the Kajuro cave key. You got Kajuro cave's key. Master usually looks after this key, but I took it without his permission. This is all for my little princely paws.
Please, for the sake of my dear little princely paws, and for me, I beg you. Woo! Green grape? No. Oops. Der er lige en sommerfugl, jeg lige skal fange. Jeg fik den ikke. Nå, prøv igen. Nej. Ja. Nej. Nemlig. Ja. Skal lige se, om jeg kan fange den. Please, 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 please. Nej. Det er faktisk ret svært at fange den her. Det er den faktisk. Det synes jeg i hvert fald, den er lidt svært med at fange. Så det er faktisk sådan lidt... Nej, oh my god. Oh my god. Seriøst, det kommer til at blive evigt, det her. Det kommer til at blive evigt. Nej, ej, seriøst, den er så virkelig svært at fange. Yes! Endelig da. Jeg ved, jeg skal lige herop. Fordi der er en sten i vejen. Så det er en god idé, at jeg ruller den her sten lige ned på den sten der. Højre. Oh my god, det ryster i den her. I den her. Det ryster bare sådan i den her. Bare sådan. Oh my god. Oh my god. Ej, det er seriøst. Det mærkes underligt, når det ryster her i sådan. Det er jo villagen. Og så lige ved siden af, så tror jeg faktisk, ja, caven er lige ved siden af. Oh yes, man. Yes. Oh yes. Jeg skal lige se, fordi jeg tror, der er nyt tøj herovre. Så hvad? Wait, er der en tøjbutik? Ja, der er så. Der. Lige der. Kan jeg lige kigge? Der. Skal jeg lige se, hvad for noget tøj de har her. Læg noget særligt tilbage. Har jeg ikke allerede? Jo, jeg tror allerede, jeg har. Nej, på løn. Jo, jeg har da allerede de ting der. Nej tak. Jeg vil lige se, om jeg faktisk har de der sløjfer. Som jeg kan huske, så har jeg dem. Men ikke rød, kan jeg se. Så jeg synes, jeg lige skulle købe dem i måske blå farve i stedet for rød. For jeg har allerede sådan en enkelt rød sløjf.
Så måske skulle jeg købe den her. Jeg køber ikke begge. Jeg køber begge. Så. I stedet for mig. Jeg kan huske den her melodi her. Jeg har færden med den. Jeg har færden af den der blå rose. Og først så fanger jeg lige den her. Og jeg stiller. Det er sgu nemt at fange. Okay, kom her. Nej. Oh my god. Der. Det var nemt at fange. For den har jeg i hvert fald ikke, den der, tror jeg, den sommerfugl der. Okay. Nej, der er en slange. Jeg er ikke så glad for, at der er en slange der. Nej. Nej. Væk. Ved du hvad jeg gør? Nej, det var sgu ikke en god idé det der. Nej, jeg er poisoned. Nej, jeg skal væk. Jeg tror, jeg kommer til at dø, fordi jeg har seriøst gift i mig. Nej, det mener du ikke. Er der noget, jeg kan køre det? Er det noget, jeg kan køre det her? Please. Hvis jeg skal spise et land. Kan jeg overhovedet spise et land? Nej. Seriøst. Nej, jeg dør jo. Nej, det gør jeg. Frick, hvad har jeg gjort? Nej. Okay, jeg skal lige tilbage. Jeg går tilbage. Nej. And... Hvor? Jeg kunne ikke gøre noget for det. Jeg var giftet. Jeg var forgiftet. Jeg var jo forgiftet jo. Det kunne jeg jo ikke lige gøre helt noget. Nej, det kan jeg heller ikke gøre helt noget ved. Jeg var jo forgiftet. Hvor er den ting? Der. Hvad er det for en ting? Hvad er det? Ej, seriøst. Nu skal jeg altså i hvert fald gå virkelig hurtigt igennem den slange der. Seriøst. Den er så farlig. Sådan. En blomst. En eller anden blomst, som jeg ved ikke, hvad hedder. Endnu en sommerfugl. Ej, det er akkurat den samme. Den gider jeg ikke fange. Fordi det er akkurat den samme, som jeg har fanget. Okay. Så den her gang løber jeg så... Wait. Er der noget hernede? Ja, der er noget hernede. Det vidste jeg ikke engang. Ja, der skynder jeg mig igen. Løb. Endnu en blomst. Wait, jeg tror ikke det... Nej, det kan jeg jo gøre tilbage af. Jeg løber. Og det skal noget. Godt så. Yes. Det var en relief, man. Det var such a relief. It was such a relief. Okay.
Det var skønt, mand. Thank you. Den var sgu lige foran mig. Den var sgu lige foran mig, dude. Nej, wait. Er der 2 veje? Der er 2 veje. Okay, lad mig lige prøve at gå den her vej først. For at se, hvor den blev til. Der er andre steder herinde. No. Wait. Det var hurtigt fundet. For den grund af... nej, så skal jeg tage tilbage. Nej, jeg skal så skynde mig igennem den slange der. Der er herovre. Nej, jeg tager sgu ikke det. Skøn. Jeg har næsten spillet jeg har næsten spillet i 1 time. Det er lang tid, jeg lige har spillet. Okay, skynder man lige den her vej. Det var tæt på. Det er jo den samme sommerfugl, det ved jeg. Nej, jeg er gået på en forkert vej. Nej, det var på... Nå, der. Det var bare ligesom, at jeg gik en forkert vej. Ups. Nå, så. Ud med mig. Jeg kom lige til at hoppe i det der vand der. Det var ikke lige meningen, at jeg skulle hoppe i det vand. Okay. Jeg tror også lige... Ja, siden den her video, den er snart 1 time lang, så tror jeg nok lige, at jeg ender videoen her. Så... Ja, tak for at I så med. Husk at like og abonnere. Nej. Undskyld, jeg skal sige det igen. Tak for at I så med, og husk at like og abonnere på kanalen. Og så ja, så vi ses i den næste video. Hej!